Jeg vil lige forklare en hånd, fordi at i Fix Limit, som jo er det, jeg spiller, så er der mange, der går crazy med par S og så videre. Så jeg vil egentlig bare lige forklare en hånd, hvor jeg netop har par S, som er her. Øhm, så er den lige langsomt. Her, jeg raiser button, og der kan jeg egentlig have rigtig mange ting. Jeg kan have øh, sådan suited connector, 8-9 suited, ja, stort set alle suited connector, så kan jeg have 10 dame, knæk, konge, dame, sejr kan jeg selvfølgelig have alle par, og så videre, det er egentlig min range. Og ham her, han er en regular, han er rimelig god, så det ved han. Så prøv lige at få det. Han kalder, det er jo godt, fordi det er blandt andet, hvis jeg bare får lidt, hvis jeg siger, at man får de her hænder, så er det sgu med at få noget value, når man gør. Men samtidig på control, altså ikke gå alt for crazy med det. Ja, jeg better det her bord. Det vil, ligesom jeg vil bet med ja, 95% af mine hænder better her. Øhm, jeg kan faktisk ikke rigtig komme på en hånd, som jeg ikke vil bet det her bord med. For, altså generelt, i stort set alle bord, der vil jeg mere eller mindre 100% c-bet. Men han kalder sig, så rammer jeg trips på et turn. Og så kan folk sige, hey, yes, jeg har trips, men faktisk så ser jeg det ikke som værende et super godt kort for mig, fordi at jeg har 2 S'er i hånden selv, så det er der er utrolig lille chance for, at det her kort det hjalp ham, eftersom der kun er et, øh, et S tilbage. Det eneste, som er godt for mig, det er, hvis at han har hvis han vælger, han ved, at det er godt bluffkort for mig. Hvis jeg nu bare har c-bettet floppet med et S-høj, hvilket jeg vil gøre 100% af gangene, så ved han, på trods af, selvom jeg ikke har, hvis jeg nu havde konge dame, så ville jeg stadigvæk c-bet det flop, og så ville jeg bluffe det her kort, fordi at S har jeg så ofte i min hånd her. Så derfor så er det ja, allermest er det et dårligt kort for mig, men han kan sætte mig på et bluff, ved jeg better det, fordi jeg vil bette det 100% af gangen, også selvom jeg ikke havde noget. Det han så gør, det er, at han raiser mig. Og det i hånden, der sætter jeg det egentlig på at være et bluff, altså at han ikke tror, at jeg har et S, og han så derfor vælger at repræsentere det sådan at jeg kan folde mine hænder, så jeg vil være nødt til at folde kongen, dame, knæk kongen, par 2, par 3, par 4, par 5 og så videre. Så derfor så, altså, jeg sætter egentlig ham på bluff her, derfor er der ingen grund til for mig at raise ham, fordi så vil han jo fold, hvis han ikke har noget, altså hvis jeg kommer over toppen igen. Så det jeg egentlig gør med henblik på, altså det eneste jeg vil få action ved at raise det her kort igen, det er hvis han har mig slået, altså hvis han har 8, 9, måske hvis han har 10, 7, så kan han muligvis, altså så vil han også gøre det, men i og med at han er out of position, så vil han det meste af tiden raise mig på floppet her, fordi jeg kunne, hvis det nu var en 2, der var kommet på det her turn, så ville jeg bare tjekke det igen, hvis jeg havde S høj, og så ville han ikke få noget value for sin 10-7. Så derfor sætter han ikke rigtig på det. Han kan have sat mig på et overpar, og så have slowplayet hånden, men det er sådan lidt. Men altså ja, for at vende tilbage til hånden, så kalder jeg egentlig bare her, fordi at der er ikke rigtig nogen grund til at raise ham. Selvfølgelig har jeg i sinde, og altså, når han better det her, ja, når han better river, hvilket han vil gøre, altså han vil måske give op, hvis han nok 50% af tiden give op på river her, hvis han ikke har noget, fordi han tænker, okay, hvis jeg har et overpar, allerede har betalt af på turn,
så vil jeg nok godt betale af på river, eftersom 6'eren ikke rigtig forandrer noget på det her bord. Så selvom det ikke var en 6'er, som giver mig et fuldt hus, så vil jeg nok alligevel re-raise ham igen, hvis han nu har et lavere sæt, eller hvis han har den der 10-7, 10-6 hånd. Det er så egentlig, han har slået af 8-9, hvis 6'erne kom, hvis det for eksempel var en 2'er. Og så hvis han kommer over toppen, så må jeg bare betale ham. Altså, jeg vil ikke kappe den heller der. Men nu har jeg et fuldt hus, og så better han. Og jeg tænker egentlig, at det er bluff, men just in case, at han nu har, har et S i hånden, eller har et par 10 eller et par 7 i hånden, så raiser jeg ham, og bliver så faktisk betalt af. Og han viser så S5, så det var, altså, han havde case ace, og det sker jo ikke så ofte. Men jeg tror, han satte mig på, da han raised turn på noget, et overpar eller 10 knægt eller sådan noget, som jeg kan betale. Men yes, der vandt jeg lige lidt over $100, så det var dejligt.